Nu skal vi en tur til Østerhornum, hvor en nystartet inline rulleskøjteklub har fart over feltet. ...30 km i timen, eller 1 time og 20 minutter om at tilbagelægge en maraton på lige godt 42 km. Der er for alvor fart over feltet, når medlemmerne af den nystartede inline-klub Aalborg folder deres talenter ud. Det er en dejlig sport, og man har et godt sammenhold. Når man er her i klubben, der har vi både begyndere, og vi har øvet, og vi kører fitness, og vi kører speed. Så det er et dejligt sammenhold og en god stemning, der er, når man kører, og man har mulighed for at komme ud i naturen og træne teknisk, som her på banen og sådan ting. 45-årige Kim Christensen er en erfaren inliner. Han dyrker den gren af sporten, der kaldes speedskating. Han startede for alvor for 5 år siden, fordi han var tiltrukket af farten og det tekniske element. Lige pludselig så ved jeg ikke, hvad der skete, men så tager fanden ved en eller et eller andet, og så kan man sige, at så begyndte jeg at gå op i det tekniske i det her, og så hvor langt man kunne gå med det. Og det trækker så over i speedskating, hvor man ligesom begynder at køre mere og mere ned i knæene og køre stærkere og stærkere, og der man kan blive med at udvikle sig i den her sport. Inline Klub Aalborg har 30 medlemmer, og der er plads til flere. Siden starten i juni i år er medlemstallet vokset med 50%. Jeg har kørt side-by-side i 15 år, og så kom jeg herud i IC Aalborg en gang med dem på, og så tænkte jeg, det går bare ikke stærkt nok. Og så hoppede jeg over på inline i stedet for at få noget fart på, fordi det er skide sjovt. Rulleskøjteløb er, måske overraskende for nogen, en af de største sportsgrene i Danmark. Langt de fleste er dog ikke medlemmer af en klub, men triller i stedet rundt i parker og på cykelstier. Så hvorfor egentlig melde sig ind i en klub? Det er da de fleste starter med bare at ligge og køre på et par rulleskøjter et eller andet sted, og så bliver de fleste trætte af det, og så smider de dem ind i hjørnet af garagen, og så kommer de aldrig videre. Så finder de nogle løbesko, og så bliver de måske også trætte af det. Men når man har en klub, og når man kommer sammen om det, og man er fælles om de her ting, så har man det lige pludselig hyggeligt. Hygge er i det hele taget et gennemgående element i Inline Klub Aalborg. Det sociale vægtes højt, samtidig med, at der er plads til at forfølge ambitionerne. Og det er noget, der tiltrækker nye medlemmer. Jeg elsker at grine sammen med andre mennesker, og det er bare en helt rigtig flok, jeg har ramt her. Altså, der er altid smil på læben, når man møder sig ud, og selvom man kommer fra arbejde og har haft en dårlig dag eller andet, så går du bare hjem herfra med et kæmpe smil på læben.